Der har vi ham jo. Hej med jer. Hej, hej. Jeg tror, at Linnea og Philip kan give mig nogle fif til, hvordan jeg kan få fat i de unge. Goddag, her. Hej, goddag. Hej, hej. Tak fordi vi måtte komme. Hvad tænker du? Ja. Sidde her? Du har stået overarm, men jeg har... Synes du? Altså, du er en rolig mand. Han går fuldstændig amok over min overarm. Han skal bare over og rave på mig og tage fat. Og vi begynder at pille på hinanden med egen nasser. Nå, Nasser Carter. Ja. Vi er jo her af en simpel årsag. Vi vil gerne være de nye spindoktere. Ja. Altså, vi har jo kigget på, hvor kan vi hjælpe den her verdensmand, ikke? Du er jo perfekt i mange områder, men vi fandt et lille område. Det var altså... Det var Instagram. Der er vi lidt specialistagtige. Nasser Carter, han er en vaskeægte lydmand. Han siger altså ikke særlig meget, Nasser Carter. Det gør han ikke. Han giver os ikke meget respons. Altså, han lærer rigtig meget lige nu, og det kan man se på ham, ikke? Og han ved godt det der silence is gold. Vi har lagt en stensikker strategi. Vi har fundet din, lad os sige, din fejl. For der er mange fejl, og så har vi arbejdet på dem, og det skal vi rive dig igennem nu, hvordan du kan blive bedre. Der er altså ikke nogen hashtags her. Og det er en vigtig ting at bruge hashtag. Man kan godt se, at Nasser Carter, han bliver sgu lidt flov over det her med de her hashtags her, fordi det er ikke noget, han bruger overhovedet. Kommer ud til flere, hvis jeg bruger hashtag. Kommer ud til mange flere. Hvad er mest populære hashtag? Det er godt, du spørger. Altså travel for eksempel. Det er sådan, du rejser vel også meget, ja, af helvedes til. Det gør jeg. Og det er det. Og så er der sådan noget life, enjoy, love, luxury. Sådan noget med at vise din krop for eksempel, ikke? Det er en super vigtig ting. Sådan ligesom at man viser, at man træner her for eksempel. Ikke? Ja. Lenny og jeg vil lave en taktik fra start af. Ja. At Lenny, han skulle røre ham. Han skulle over manflip med ham. Så det er bare over at give ham noget kærlighed, ikke? Rør lidt ved skulderen til at starte med. Lige mærke, det er den måde, man mandeflirter. Man kører simpelthen charmen ind. Oh, så ser vi det samme. Det er min krop, jeg har sat her, ikke? Blæser, ja, bare mave, ud til stranden, ud til vandet. Altså, Carter er en mand, der skal røres. Han er en føler-type. Det. Du er en flottere føler end mig, så vi tager sgu hovedet ind der. Ja. Og så kører vi. Ja, jeg låner din krop. Bum. Bum. Altså, det er Nasser Carter, han skal forstå, det er, at han har penge. Vis din jakkesæt noget mere, og din ure noget mere. Altså, som du sidder nu, der ligner du en million, jo. Jeg er chef. Så vis det dog for helvede. Du må godt lave lidt show-off der. Altså, du får nok et andet publikum. Det er også lidt det handler om. Det flamingo, altså, der kan jeg lige også sige. Når man, altså, flamingo-pose, man tager lige foden op af, og så kigger man lige væk. Jeg tror godt, at den mand, han vil lære at selv lave flamingo-posen. Også fordi, det ser bare fedt ud. Han sidder lidt, da vi siger flamingo-pose, okay. Ja. Der er altså også flamingo-pose, ja. Flamingo-trække. Kan vi lige alle sammen lave dem sammen? Så op med benet. Var det sådan? Da! Bum! Okay. Men, så okay. Ja, den kan godt blive god, den her. Okay. Der kan få i hvert fald måske 100 likes. Den er god. Det er utvivlsomt det bedste billede, der nogensinde er taget af Nasser Carter, da vi får ham til at lave det flamingo-pose. Utvivl. Der er vi ude igen. Jeg tror aldrig, jeg er kommet forbi en Instagram fra så stor en personlighed, hvor han bare har billeder af spandauer, hamburryg og osteskiver. Det er spandauer og hamburryg. Hvad er det for noget? Det kan man altså ikke. Så kunne du mindst tage det lidt nedefra. Det der, det er jo... Jamen, jeg viser, hvad de andre spiser. Han vil vise, hvad andre folk de spiser. Det er ikke ham, der spiser. Men så er det en helt anden Instagram, han skal lave i stedet for. Jeg vil godt vise, hvad andre spiser. Vi vil rigtig gerne vise dig den nye, ja, Instagram, vi har lavet til dig. Efter at have kritiseret Nasser Carters nuværende Instagram-profil, er Lenny og Philip nu klar til at præsentere deres Instagram-strategi. Bare læg mærke til navnet. Sultan Carter. Sultan Carter. Følg med i mit sindssyge jetsetterliv, ikke? Ja. Det er det, vi har til dig. Sultan Carter. Sultan Carter. Altså, så har man en Instagram, hvor man kan gå fuldstændig amok, ja, og så får alle de unge mennesker derover. Har du nogle spørgsmål?